Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en Arsenal-kage her på den her kanal. Og i dag, der skal vi videre med Watford på deres hjemmebane. Det er egentlig også, der starter bedst ud med en god afmelding for Özil til Iwobi. Iwobi skal egentlig bare afslutte, men bliver desværre indhentet. Og vi var ikke færdige nu. Matuidi med en aflevering til Sanchez, som egentlig får vendt på Nyom. Men altså, får altså frisparket alligevel. Og vi ser sådan lige, hvem der egentlig var bedst på grund af. Jeg var faktisk lidt i tvivl. Men jeg ender så op i sidste ende med, at jeg bare tænker, at vi tager en Özil, og så må vi se, hvordan det går. Han skal selvfølgelig bare skrue ud af muren. Jeg prøvede egentlig at sådan holde Elliot inde, og så se, hvad der kunne ske. Men ja, det gik ikke så godt, og jeg håber også lidt, at de vil hoppe på den. Men ja, Özil var for med en bold op til Matuidi, ind over til Iwobi, og vi må altså klæde den ud til hjørnespark. Ja, vi får et hjørnespark her. Vi lader Özil tage, og han smækker den ind over, men Gomez kommer altså super godt ud, og så prøver balleren ind med en afslutning, som ikke lykkes. Så kører de egentlig på en kontra, kukker den til Amrabat, og han har egentlig en helt fri, eller en helt friløber mod Ospina, og så står der altså 1-0 til Watford. Virkelig trist mål, det må jeg vel bare sige. Og de var ikke færdige endnu. Her ryger den altså ud til Behrami, og ligger den videre til Amrabat, som bliver nedlagt af Matuidi. Det er virkelig dumt straffespark, synes jeg, i hvert fald i min mening. Og den sparkede han altså iskold ind, så stod der 2-0 til Watford. De var ikke færdige endnu, de kommer ind her i anden halvleg, Amrabat op til Igalo, som simpelthen prøver at afslutte, men den har Ospina heldigvis styr på. De var ikke, Kokolan i hvert fald får den lagt til Igalo, tror jeg det var, som misser på fritmål, og så får de scoret til 3-0 efter Amrabat følger op. Matuidi får her reduceret til en 3-1, og så var vi måske stadig med i kampen, men håbet begyndte lige så stille og svigte lidt, og Ballerina her altså dum fejl, altså som sagt, ligesom jeg stod i sidste episode, fejl det koster, og Cuadrado med endnu en fejl, så det blev altså til 4-1, virkelig dum fejl, det må jeg bare sige, og Koscielny her igen, altså vi får den ikke væk, og så scorer de til 5-1, ja, og alle troede sikkert, at de var færdige nu, og vi måske ville få en 5-1, men vi var faktisk heller ikke færdige nu. Cuadrado i hvert fald med en super god, hvad skal man kalde det, skud? Ja, jeg ved virkelig ikke, hvad man kalder det. Men i hvert fald, han får i hvert fald trækket ud af banen og får et straffespark, som selvfølgelig ikke vil betyde så meget. Så Sanchez skal selvfølgelig bare smække den ind, og det får han også gjort iskoldt og sikkert. Og så var den her kamp egentlig nået til vejens ende. Men selvfølgelig så skulle Watford lige have det sidste mål. Så vi taber 6-2 til Watford, så der er kun én ting at sige nu, det er, at vi skal bare videre fra den her kamp. Vi skal glemme den så hurtigst muligt, og så skal vi altså ud til næste kamp, som er mod Barcelona på Camp Nou, som vi selvfølgelig kan følge op på. Det er et rigtig dårligt resultat mod Watford, så hvis det er, at vi kan tabe så stort til Watford, så kan vi også tabe rigtig stort til Barcelona. Men lad os nu bare se til at starte med i hvert fald. Som sagt, det er en ny kamp, der står 0-0 igen. Og det er egentlig dem, der starter bedst ud. Suarez her til Neymar. Neymar med en afslutning, men super godt reddet af Ospina, som faktisk stod en virkelig god kamp mod Barcelona her. De får en lille hjørnespark her, som de vælger at smække ind over med Messi, men den ligger heldigvis lige ind hos Ospina, som kan gribe den sikkert med sine hænder. Men vores tur til at shine, i hvert fald Alexis op til Cuadrado. Cuadrado trækker ind i banen. Der er ikke rigtig nogen, der går til ham. Sparker til den, og så står der altså 1-0 til Arsenal mod Barcelona. Kæmpe triumf i hvert fald på Camp Nou, 30 minutter spil, og vi er foran mod Barcelona. De var ikke færdige nu, i hvert fald ligger en stikker, og Ospina kommer super godt ud igen. Smækker han videre til Cuadrado, men der skete sgu ikke så meget mere. Iniesta i hvert fald med en lang bold til Neymar, og så kunne det godt se rigtig, rigtig dumt ud her. På grund af ballerinen er normalt hurtig, men ser ikke særlig hurtig ud i denne situation. Ospina igen kommer altså ud af boks, og vi får altså også lige frisparket til ham. Og så, ja, Barca blev egentlig ved med at presse på, og de gad sgu ikke at være bagud her. Koscielny kommer til at give en lille albu til Suarez, som gør, at de lige får frisparket. Og ja, der begyndte jeg at blive lidt nervøs, lad os bare sige det sådan. Men i hvert fald, de får den smækket ind over, den ligger til Messi, som havde den rigtig godt. Men igen, Ospina altså redder os igen, og han stod bare fantastisk i den her kamp. Det må man bare sige. Prøv lige, ja, han er ude i fuld strækning, hvis man kalder det sådan, men vi når dog ikke se replay. De smækker ind over Piqué, kan ikke rigtig komme til bolden. Iniesta taber den et rigtig dumt sted til Monreal. Og så er der egentlig super god vej, og vi lægger den op til Campbell. Så skal Campbell ikke bare løbe, men ja, der, han har sgu ikke noget energi. Han skulle i hvert fald bare ud og få en pause til halvleg, som der kommer der. Og der skete faktisk ikke så meget. Iniesta her til en afslutning, som går lige forbi mål. Og så var der faktisk ikke rigtig mere Özil, i hvert fald her med en super god bevægelse, i hvert fald midt på banen.
kommer faktisk til en afslutning. Der bliver lidt kluder der, men de får dem taklet i sidste omgang. Og så var der faktisk ikke mere på den her kamp. Den ender 1-0 til Arsenal mod Barcelona på Camp Nou. Fantastisk resultat, må man sige. Og ja. Så ja, undskyld, der ikke har været video ude i en uge. Det må I selvfølgelig meget, meget undskylde. Jeg skal nok prøve at få oplevet noget mere, men nu når FIFA 16 er så dødt, som det er, så bliver det bare meget, meget svært. Men jeg håber i hvert fald, at du kan lide den her video. Hvis du kan lide den, så husk endelig at smide et like. Selvfølgelig subscribe, hvis du er ny. Skriv nogle kommentarer, om hvad jeg gør bedre. Og ellers så vi ses til næste video. Hej hej. Gold, it's gold, fool. Can't stop, won't stop. Keeping it old school. So cool. Big spoon is my name, Zay Plume. I keep it popping like a needle in a new balloon.